matematik aflevering. Hej Pia! Tumble out of bed, dizzy in the head. Say what you said when you came home alone. Mama will reply, followed by a lie. Leave me wondering why, as if I've never known. Partial to the groove, but still you never move. Summer through and through, you're just another move. Stuck inside your clutch, it's chilling to the touch. Godmorgen, mor. Nå. Jeg er super glad for, at vi kan tysk. Altså, jeg har sådan tænkt på, hvorfor tror du, hun gjorde det? Det skulle finde mig sådan en fucking taber. Godmorgen. Ja, vi kommer til at savne hende. Kom nu, Mando. Så jeg føler ikke rigtig, vi har... Ej, vi kommer til at savne hende rigtig meget. Ja, jeg har også savnet hende. Det føles rigtig tomt uden hende. Men jeg har overvejet at besøge hende, så vil du med? Ja, det kan vi godt. Er det mig? Jeg tror, det var her, det gik op for mig. Jeg gjorde det rent faktisk. Stilheden, der har fyldt så utrolig meget, giver mere mening nu. Hvorfor gjorde jeg det, tænker du måske? Tja, det hele blev for meget, og det var min eneste udvej.